Kender du det? Du er ude at gå tur, og så ser du et eller andet, hvor du tænker, lige om lidt, så er min hund ude af kontrol. Og det næste, der sker, det er, at din hund kigger ud over det hele, får øje på det, du ikke ønsker, at din hund skulle få øje på. Og så enten vil hunden trække i snoren for at komme derhen, den vil gø af det, den vil have en adfærd, som du bare er rigtig træt af, og den adfærd, du vil undgå. Det, der ofte sker, det er, at du faktisk i gang sætter det hele, uden at tænke over det. Læg mærke til din egen adfærd, før alt det her sker. Hvis jeg en dag er træt eller lidt ude af balance, så skal der ikke så meget til, før jeg synes, det er svært. Nogle af de ting, vi kan møde på en gåtur. Og det, jeg har lagt mærke til at gøre, det er, at jeg trækker vejret hurtigt ind, holder det, og så kommer det måske et, nej, og så strammer jeg lineren op. Jamen, så har jeg fortalt hundene lige om lidt, så er der bare noget i omgivelserne, som er rigtig, rigtig vigtigt for dig. Så det jeg gør, jeg har udviklet øvelsen, som jeg har kaldt, nej, og det er egentlig bare en sjov og nem lille øvelse. Og vi kan lige prøve at vise det. Nej, kom! Nej, kom! Nej! Jeg løber simpelthen afsted. Med hundene på den måde. Og det gør jeg. Miko. Det gør jeg som leg, som en øvelse. Og jeg gør det hver gang vi er ude at gå tur. Bare nogle gange. Og jeg gør det, når der ingenting sker, som stresser mig, og som jeg tænker, hundene vil reagere overfor. Og som i dag, da jeg var ude at gå i skoven, og vi mødte nogle rådyr, jamen, jeg kunne meget hurtigt få stoppet den adfærd, som jeg ikke ønsker, at de trækker for at ville komme hen og løbe efter de rådyr, for de var ret tæt på os. Jamen, jeg kunne hurtigt og uden problemer komme ud af situationen. Så det er simpelthen en inspiration til dig, hvis du, ligesom jeg, laver sådan et signal til din hund, der betyder, nu er det svært, og som får hunden til at faktisk opleve, at nu er der noget, jeg skal tage mig af, for nu er der noget, der er svært. Så rigtig god fornøjelse. Hvor er I søde.